Nu skal du se her. Nu sætter jeg mig her, og det jeg så skal, det er, at du kan bare stikke næsen ned i revnen der. Ja. Dyk. Jeg skal simpelthen have manipuleret nogle rygplader og nogle næver, og så bukker vi lidt. Så, nu er du færdig. Du kan godt rejse dig op, Frank. Okay. Hold da op, hvor er du svedig. Ej, det er simpelthen løgn. Nej. Har du fået udløsning? Ja. Det gør ikke noget, Frank. Det er altså helt i orden, Frank. Jeg skal nok være med at sige det til nogen. Jeg gider du? Ja, det skal jeg nok. Du må have det godt. Hej. Hej. Store knold. Hvad laver du her? Hvad er sket? Jeg lige snakker med hende i hjemmepigen der, ikke? Med det gode kasse. Ja, ja. Ja, hun har så fundet ud af, at jeg ikke er på standby i mig alligevel, ikke? Så nu ryger hun til pressen, og så... Okay. Så er vi på skideren, Frank. Jeg har så selv frygtelige problemer. Jeg har lige fået en udløsning i mine bukser. Jeg vil godt lige have at vide, og der skal du svare mig 100% ærligt. Er det dig, der har sagt til hende, at jeg ikke er på standby i mig? Det kan jeg ikke lige huske. Godt, det er bevist nok for mig. Frank, helt ærligt, og klar, hvilken lortestation vi er i nu. Men prøv lige, du skal også se sådan på det. Hun har ikke nogen beviser, vel? Jo, jeg skrev en lille sæd til hende, synes jeg. Det var flot, og der står, skal vi tale. Sådan der. Du, det virker tit, det ved du, Frank. Og den sæd, den ryger til pressen nu, og der er telefonnummer på det hele, ikke? Du skal have telefonnummer på? Ja, så nu tager vi ned, ikke også? Og så giver vi en 5.000 kroner, og så får vi sæden tilbage. Så har hun nemlig ikke en skid bevis. Og det gør ja. Du. Det kan du godt lige gøre. Jeg kan ikke tage hende. Hun er resten. Nej, det må du altså selv klare, Kasper. Jeg har selv nogle ret store problemer. Men Frank, for helvede, jeg skal det til Mia. Frank. Det er dit nummer, der står på, ikke? Så, hvad er det? Ja, det er dit telefonnummer for helvede. Du står med sæd løbet ned af lårene og kigger som, at jeg er en idiot. Nu stopper du. Så kører vi. Har du skrevet mit nummer på? Ja, jeg kan da ikke skrive mit eget. Det kan du godt høre. Og så giver du den til hende, og så siger du, lad mig så lige få den sæd, og så er vi ude. Jeg synes, at det er træls, jeg skal blande ind i det her. Ja, og jeg synes, det er skide træls, at du ligesom tager den løgn, jeg havde bygget op og ødelægger den. Jeg er jo ikke klar, at det var en løgn. Man går altid ud fra, ens kammerat lyver. Og så bakker man det op lige meget hvad. Det er nemmere at støtte løgnen, og så altid gå tilbage til sandet end omvendt. Hej. Hej. Hvad laver du her? Jeg skulle hente en seddel, som Kasper har givet dig. Er du klar over, hvor meget jeg er blevet såret over de ting, Kasper har gjort? Ja, jeg har fået nogle penge med. Sig mig engang, tror I alt kan købes for penge? Det er 5.000 kroner. Du får 10, hvis jeg går til Ekstrabladet. Ej, det kan du ikke være sikker på. Det kan jeg da. Jamen, jeg kender taksterne. Og 5.000 er faktisk meget godt. Peter Myggen slap med 3.000 sidste år for en fuldstændig tilsvarende situation. Så det er faktisk slet ikke så dårligt endda. Nej, men så kom med. Men så går vi ikke til pressen, vel? Nej. Det er da en dum misære. Det skal jeg da være den første til at indrømme. Ja. Hvad fanden laver du, mand? Det er anden gang, du kommer hernede i Irma for at stå og glo på min røv. Kæft, hvor er du klam, mand. Ja, må jeg få sæd mig? Hvad fanden er det? Hold kæft, hvor er du klam, mand. Du står der ikke og kommer i bukserne hernede. Nej, det er faktisk en gammel udløsning. Ej, hvor er du klam. Giv mig nu den sæd. Vil du bare skrid med dig, altså? Ja, der går. Farvel. Hej så.